Og den allerførste Shubidua-single, det var jo fed rock, og den lavede vi jo nærmest for sjov. Hvis du går og tænker på at spørge mig, så gik det godt nok stærkt. Han har kulør og højt humør. Var det det, du mente, da du sagde, jeg skulle op? Jeg var tekniker på de to første plader. Da bandet så skulle ud og spille, så bliver jeg inviteret med ud. Det måtte jeg så hjem og fortælle Lotte. Jeg sagde til hende, vi skal bare lige ud og spille 2-3-4 jobs, du ved ikke. Det blev 30 år nu. Helt autentiske Shubidua-lyde, det er jo alfa og omega for. Det skal sgu lyde rigtigt. Den er bare flat. Når jeg sætter mig bag trommerne i Shubi og Not Shubi, så er det fuldstændig som om, jeg sidder fast i en Shubidua-tidslomme. Lyden, stemningen, det er fuldstændig som i gamle dage. Det er den fedeste koncert, jeg har været til i mange år. Det er ligesom i de gamle dage. Helt fantastisk. Det er vel en valborg. Og vi skaber stadig en fest. Yes. Når jeg tager te om øl og snap. Tog, snap. Med det skal bare opleves. Det er det, det skal. Vi spiller overalt. Yes.